Vi er ombord på Skonner den Halve. I dag vugger hun blidt i Nyhavn, men i 1943 smuglede hun jødiske flygtninge fra et besat Danmark til tryggere havne i Sverige. Nu ser det meget fint og ordentligt ud nu, men dengang var det faktisk et lastrum, hvor jøderne blev stuet væk i mørket. Og så kan man måske godt forestille sig, hvorfor det kunne være svært at have børn med, der skulle være stille, hvis der kom en tysk inspektion. Der gik rygter, det ved vi om, at børn, der ikke kunne tie stille under overfarten, blev kvalt eller smidt over bord, fordi de jo risikerede at afsløre en hel båd fuld af flygtninge. Og så var det selvfølgelig ikke nogen ufarlig overfart i oktober i en båd med et lille bitte barn. Så var det sikrere at lade det blive hos en kærlig familie eller hos et familiemedlem. Mange børn blev gemt og forladt i Danmark af deres forældre. Journalist og forfatter Kirsten Nielsen har i sin nye bog, De gemte børn, samlet beretningerne fra 11 af børnene. Omkring 95% af de danske jøder slap væk og slap til Sverige med god hjælp fra den danske befolkning. Med både over Øresund i nattens mulm og mørke. I dag ved man, at mindst 144 børn ikke kom med deres forældre til Sverige. Og da krigen var over og flygtningen kunne vende hjem fra Sverige, så blev de fleste familier forenet igen. Der var så gået knap 2 år, så mange kan beskrive, hvordan de ikke kunne kende de mennesker, der så kom og sagde, vi er din far og mor. Og så tog udholdsmor måtte flygte over Østersøen uden sin lille datter. Min mor, hun er født i en jødisk familie. Der kom en lille skrivelse ind af brevsprækken hos mine forældre, har min mor fortalt, om at hun skulle flygte med mig. Vi kom her til Gilleleje og blev vist op på det her høloft, hvor jeg sidder nu på stigen. Og der kom blandt andet en fisker, Svend Andreasen, herop. Han boede lige rundt om hjørnet sammen med sin kone Kette. Kette og Svend, de boede herinde. Ganske få dage efter alt det her er sket, så hører fiskeren Svend Andreasen, at nu kan alle op fra høloftet komme til Sverige. Så han gik over og sagde til min mor, må vi ikke beholde deres lille datter indtil krigen er slut. Min mor havde meget kort tid at tænke sig om i. Men jeg tror, hun har tænkt sådan, at det var redningen måske for hendes datter. Og jeg ved i hvert fald, at hun har sagt, på den betingelse, at I må beholde min datter, indtil krigen er slut. Men når krigen er slut, kommer jeg tilbage og henter hende. Herinde der fik jeg lov til at have en dejlig, dejlig barndom. Kæsø og Svend passede meget godt på mig. Og vi gik jo ned og badede om sommeren og havde det rigtig, rigtig dejligt. Jeg har også på et tidspunkt begyndt at kalde dem far og mor, for det var jo de tætteste mennesker, jeg havde. Vi havde grøntsager. Kartofler jo også. Og de havde ikke nogen børn selv. De havde haft en lille pige, der var død, da hun var 6 uger gammel, nogle år tidligere. De ville gerne have et barn til, men kunne ikke få nogen. Så de syntes, jeg var et lille lyspunkt. Og når jeg kiggede ud af vinduet om aftenen, så kunne jeg se over til svenske kysten. Og jeg vidste, at det var derovre, min mor var. Der var lyset. Det måtte være paradis. Jeg havde fået videre Svend, at jeg måtte aldrig tale med nogle mænd i grønne uniformer. For det var så nogen, der var efter min mor. Alle vidste, at jeg var et lille jødebarn. Men hele Gilleleje's befolkning passede på mig. 4. maj 1945 er jeg over at lege hos Ulla-Jette. Vi hører så i radioen, tyskerne har kapituleret. Danmark er frit. Og de dansede rundt og sang. Jeg gik over til Kæsje og Svend. Helt stille, og da jeg kom ind hos dem, så sad de ved bordet. De havde rullet gardinerne op, men de havde ikke tændt lys, og jeg græd. Og de var også kede af det, for nu var de klar over, at nu var det her slut. Hvor lang tid der gik, før min mor kom tilbage, det ved jeg ikke. Men der kom en dag en fremmed dame hen og sagde, goddag Tove, jeg er din mor. Og så var der ikke andet at gøre, end at vi pakkede mine ting sammen, og så skulle jeg jo flytte ind til København. Og jeg kom ind og skulle begynde at gå i skole.
Jeg var skrækslagen. Min mor gjorde alt for, at jeg skulle føle mig godt til rette. Jeg kom i Tivoli med min mor i zoologisk have. Hun forkælede mig. Ja, det er ikke helt dødt heroppe. Men der var ikke noget, der kunne betage mig. Det er i hvert fald til hende. Jeg skal hjem til Gilleleje. Jeg husker også, at jeg har fortalt hende, at jeg skulle hjem til far og mor. Det må have været frygteligt for min mor at høre på. Og der var min mor klar over, hun havde tabt. Vi kom så op til Gilleleje, og jeg blev meldt ind i Gilleleje skole. Og det var den lykkeligste tid for mig. Gilleleje har jo givet mig så utrolig meget. Og det reddede jo altså også min mor. Men man kan jo så sige, at min mor, hun kom til at betale. Ja, så høj en pris, som man kan som mor. Hun vidste heldigvis ikke på det tidspunkt, at hun mistede sin datter. For det gjorde hun jo reelt. Jeg valgte, og jeg valgte Ketty og Svend og Gilleleje. Tove blev boende hos Ketty og Svend, indtil hun skulle studere i København. Hun fastholdt dog kontakten til sin mor. I dag bor Tove igen i Gilleleje.